Hos Bjørn har vi en klar strategi omkring, at vi skal markedsføre vores brand, og det skal vi gøre kraftigt, uanset om det er krisetid eller ej. Vi kan ikke tillade os at skrue ned for markedsføring, heller ikke i krisetider. Og vi ved også, at det giver dobbelt så meget at markedsføre sig kraftigt, og også oven i købet på en måde, som virker måske endnu tungere, end man er som brand. Vi bruger mange penge på markedsføring hvert år. Det er helt klart et af nøglepunkterne i vores strategi. Helt grunden til, at vi bruger outdoor hos Bjørn Borg, er, at vi har igennem mange år oplevet i alle de medier, vi har brugt, en effekt, som enten kan være imageskabende for brandet, eller kan være både imageskabende og også noget, som genererer et salg i de butikker, som vi nu handler med hos alle vores forhandlere. Vi følte egentlig, at mediet var fuldstændig rigtigt, fordi at vi kom bredt ud til befolkningen og signalerer, at vi støtter op om det her projekt, som hedder Earth Hour, hvor man slukker lyset en time den 31. marts. Men også signalerer, at vi har jo igen brugt humor i kampagnen, fordi vores undertøj har selvlysende elastikker. Og på den måde var det muligt at lave en effekt på outdoor-mediet, som simpelthen kunne vise, hvad det egentlig var, de her underbukser kunne, når det var, at solen gik ned og lyset blev tændt i Æblebyerne. Når vi laver markedsføring, så har vi ikke en intention om decideret at sælge de produkter, som er på markedsføring. Vi har aldrig pris på vores markedsføring. Så igen relaterer det til image. Men lige her har vi haft stor efterspørgsel på de produkter, der har været på kampagnen. Nu i dag er det jo lidt svært med målgrupper, fordi alt er jo mentalt. Så der kan jo godt være nogen, der falder uden for målgruppen, som egentlig føler, at de er med i den målgruppe. Og det, der er i det, er, at vi ved godt, at outdoor er et bredt medie, så det vil sige, at vi rammer jo også en del uden for målgruppen. Men igen, så synes vi, at effekten af at skabe et image og samtidig få et tryk, hvor man rammer så mange mennesker, jamen det giver god mening for os. Vi har både brugt print som medie, og det vil sige diverse magasiner, som igen skaber image omkring brandet, og som også er lidt længerevarende end både en outdoor-kampagne og andre medier. Men vi bruger også blandt andet Facebook, sociale medier, internettet til at simpelthen køre kampagnerne på alle platforme samtidig. Vi har oplevet en effekt i de sidste par kampagner, vi har kørt, både outdoor og på andre platforme samtidig, at vi har kunne skabe en synergi mellem de forskellige platforme. Det er vi rigtig glade for. Så vi ikke laver forskellige ting. Det kan godt være, at vi signalerer noget forskelligt, men det hele det bindes sammen og bliver til en helhed. En anden ting, som Outdoor har gjort for os i de seneste par kampagner, er, at vi som virksomhed gerne vil støtte op om at være socialt ansvarlige i det samfund, vi lever i. Og det betyder jo, at vi blandt andet har kørt en kampagne, som hed Bjørn Borg says Shout to Movember, og vi har kørt Bjørn Borg says Shout to Turning Off the Lights. Turning Off the Lights var bundet op på Earth Hour. Og outdoor-mediet har egentlig været med til at kommunikere det her bredt og gøre det meget synligt for både forbrugere og meningsdannere.